Så er vi kommet afsted igen. Anden dag på trekking. Hun siger, at vi har 3 timer foran os. Og jeg ved ikke, hvor mange kilometer det er så. Cirka 3 timer. Vi skal ned forbi et vandfald. Ja, de bygninger, man kan se derovre, det er deres kirkegård. Så de har en meget flot udsigt at se til resten af livet. Yeah. Yeah. See, if you want to see like the urn people have before, and then we can look inside. Because they also black Hmong people. Some people very rich, some people very poor. Because these people live like this. Be careful here. If you want, we can see inside. You can do video. What? I said, if you want, you can see inside. And then you have to know, you can take video. If you not see, you never know. Cô là cái che hả? Là giá? Cô là che hả? Be careful hả? Men vi ikke finde Det må vi gerne fortælle til Lukke, så er ingen ved, hvordan det går. hvor er din taske. Det her, det er nogle af de fattige hjem. You can see like the kitchen, everything cooked here. Her laver de mad. And they eat here and the bed sleep there. You see. Spiser her. Og sover inde i det rum derinde. They have like 8 people live for this one house. 8 personer. 8 personer i sådan et hus her. Det er deres køkken. And we here we pay only the power. Ja. Everything we live here we no pay. You just pay power. Because we have like the before we have like grandfather the land and we have Lidt bedre end Danmark. Lidt værre end Danmark. we pay only. Så sover de deroppe. Yeah, poor people. Og jeg sover altså herinde. Very poor. Hvor de også sover. No job. Still happy. Or still happy. If we not get sick, we still happy. Keep for the whole year for Heroppe this. der har de et glas ris. We got we local. We eat one day. Det er der the rice. til et år. Vi spiser Morning, ris lunchtime, 3 dinner, gange or om we dagen. have something. Ja, ja. Til alle And middag. then Alle we måltider. keep for whole year. Der er gris derinde. There will be more than 100 kilo. You see, Fyldt like med lort yesterday, derinde. my uncle, auntie, we have 14 like 14 like 14 this. like this. Wow. Hallo. Hello. Sælger. Han prøver på at sælge os det samme og det samme og det samme. Jeg tror vi mødte 30-40 sælgere i går. Og de sælger alle sammen det samme. Ej, hvor er den i går. Ja. We don't have money. We cannot buy. We cannot buy anything. Så er han kommet væk med dem. De her 2 kletter græs her, man kan se her. Det er, hvad hedder det? Gravsted. Ja, det er, de skal begraves på familiens grund, så det er nok mand og kone, der ligger der. Og hernede, hvis man er syg, så bliver man brændt, og hvis du ikke er syg, så bliver du begravet. Så hvis du er syg, så ryger du bare på bål. Der er ikke så meget at komme efter. Så i dag det er lidt hårdere. Vi sveder lidt mere. Men det er fordi i går var det nedad. I dag der er det bare opad. Og det er ikke bare en fin lille sti som i Danmark. Det er lidt mere terræn. Nu kommer vi op til en lille familieby. Familien, der er de marker herovre. De kan ikke rigtig flytte nogen steder hen, fordi de skal være der, hvor deres land er.
every 1 year. Her er Maybe der one plads day til we feed 2 the buffalos buffalo. per Maybe sted. one day we can have 5,000. Look after looking. Ja, det er til every time. 3 familier, en If familie. you don't know, after buffalo come the Og vores guide her har solgt 3 buffalos for every day have to 27 millioner. Also, Jeg kommer lige til at stå på skærmen, hvor meget det er i danske kroner. Can you swim there now? No, you can swim too cold. Too cold. Det bliver fucking koldt. Men det er once in a lifetime. Lidt. Satan, det er koldt det her da. Det var fandme koldt at være i det vandfald, men det kan man kun gøre en gang i livet. Hvad mener du med det? Ja. Det er lidt Der kommer vi til frokoststedet. Der er en and, der griner her. Ja, 12.000 kroner. Nu er vi kommet til frokoststedet. Vi skal da have noget bajer. Dagens frokost står på noget æg, noget forårsrulle, noget ris, græskarsuppe og... Og kylling kommer lige om lidt. Ja, og der kommer noget kylling og så med øl og god udsigt. Nu er vi ved homestay. Good afternoon, hello. How are you? Nice to meet you. My name? Sam. Yes. And you? Naya. Naya, nice to meet you. Are you? Mads? Nice to meet you. Are you? Jeppe. Yep. Nice to meet you. I have the name after like 10 minutes. I forget. Yeah, no problem. We forget also. So. Okay, you want to see the room now? Ja. Vi skal sove herinde i nat. Her har vi også en god udsigt heroppe for. Vi sidder herovre i det her The center. fine bordbænke. Ja. Ja, exactly. Herinde har vi noget bad. Vores toilet der. Kommer man herind. And tonight you want like the Køkken. water. You can drink together. The happy. Har de der bål derovre. Yeah, happy water like in the right side. Faktisk meget stort. Med ris deroppe. Make, how do you say? Have fish for... En gang man kommer her, så får man lige en kop te. Drikker meget te. Some they make for the Skal vi ned og se deres lokale spa, som mor selvfølgelig har takket ja til. have like the medicine. Join, then sit, we put the bag and we boil the water. Hello. Yeah, you can sit here. Det er den, der skal And then here. Anh cho tặng cái ngọt nát con làm ba là. This one, like the you can. Ej, you can lay down, yeah. Oh, it's nice.
Det er et homestay, hvor guide-familie er ved at lave. Somebody come? Is it Toilet derinde, seng her, endnu en seng her. Yeah, I know, but maybe if you speak to some of the others. Så har man den her udsigt. Is it every week you have people coming in? Lige nu der sidder vi hjemme ved guiden. Hun viser noget af hendes traditionelle tøj, som mor og Naja skal prøve. Nej, vi skal da ikke prøve det. No, Ja. det skal I. Du tager fejl, Naja. Prøv at dreje rundt. Yeah, very good. Now you can take the sandal, go. Take. Nu er vi alle sammen kommet i dragter her. You see? Lidt for lille til mig her. Men lige And then you go back. You have to know, like to the sandal. Maybe just a picture of you two, where you are in the dress, not me and him. Spændende. Herinde der har vi deres lille sovestue. Ja. Spændende. De siger åbenbart, at jeg skal til at fange en fucking fisk. Det er åbenbart over for at fange fiskene. Hvad fange han den sgu? Okay, nu laver vi sengetest, og vi smider os ikke lige, fordi at den er meget skrøbelig. Fordi, kan du lige løfte? Ja, det ved jeg godt. Har den overlevet? Jeg tror det godt, du ikke ligger i den her. Ja, det tror jeg også. Jeg vil sige, at sengene de er hårdere end at ligge på jorden. Jeg tror hellere, jeg vil ligge på jorden. Ja, det er lækker. Det er godt. Ej, jeg gider ikke være her mere. Vi vil gerne tilbage til Danmark. Nu er vi kommet til aftensmaden. Ja, den har vi lige spist jo. Ja, det var ikke så godt. Nej, vi skal ikke mere ris. Nej. Vi skal ikke mere ris. Og de så bare behuser os frisk op. Ja. Så nu Men det er er vi jo- flygtet. Det var normalt for dem, så nu er vi flygtet. Hernede. Til varmen. Fordi der er jo heller ikke varme på sådan nogle steder her. Det ved de ikke, hvad er. Der er et bål. Og det er også deres ovn. Så det er godt. Du vil gerne have min. Giver hun lige en anden en. Morgenmad på dag 2 ude i junglen. Vi har sovet på Vietnamese style. Vi har sovet på det hårdeste, jeg vil ikke engang kalde det en madras, jeg tror bare det er en plage. Vi har sovet på en træplade, Det føles som at sove på og vi flamingo. har fået nudelsuppe til morgenmad med æg og tomat. Vil du godt Jeg savner brun sovskartoffel. Hvor de penge på det på 700, men det var ikke betalt. Så kan man godt se, at søen er dyb. Nu er vi kommet tilbage til Zappa House. Færdigt og fucking vandre. Det var også... Nu skulle vi 5 minutter have noget pizza. Vi er kommet på restaurant. Og de har pizza og kage og pomfritter og burger. Og vi er lykkelige. Altså vi er også 40 kilo federe nu. Ja, vi skal ikke have flere ris nu. Vi spiser aldrig ris igen. Aldrig. Det har vi ikke brug for.
Nu er vi kommet med bilen. Vi skal mod vores bus. 6 timers bustur mod tilbage til Hanoi. Så er vi kommet med bussen. Det er en luksusbus. Vi får vand nu. Ikke dårligt.